kylling, men jeg forhjul, de sejler for meget ud af. Hvad skal der bane i? Brug slæb eller hvad? Tak, Nick. Du skal køre mig af der. Hvad skal der bane? Brug sæben. Ja, den er lidt tit, Nick. Jo, det er. Ja, det er i orden. Jeg går forbi den. Bare kør. Hvor har du købt de dæk af, Gear? Det er så vigtigt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for dem, men de tager godt nok godt fast. Ja, det er ikke regnet nu. Det gør det ikke, nej. Jeg giver bare den rigtige vej. Ja, okay. Det er bare mig, der gider den forkerte vej for. Ja, det er det. Jo, det er den anden. Mange omgang mangler du, siger. Ej. Hvor mange er der tilbage? Nick for helvede. Vi er møgeren, mand. Skubber du med, så går ud, mand. Jeg har aldrig en chance for inden i kirke, mand. Begynder det at gå godt for mig, så skal du også lidt skubbe. En måned. Sidste omgang, ikke? Jo, jeg er færdig. Der er 4, jeg er færdig. Ja, det skal jeg ikke for dig. Og jeg kan ikke meget om det. Det er ikke det heller ikke. Det er lige sidste om. Det var travligt, Dennis. Det var tavlen, den der. Ej, det var en forbikørsel. Jeg tog bare det gode spor. Har du gjort det? Ja. Lad huske nu, der er efter mig, Henrik. Nå, fint. Noget på banen. Pas lige på, ikke? Der skal være gul flag på banen derovre. Hvad kaldte du den der? Jeg tog bare det gode spor. Fuck, man. Hvorfor skal jeg være så uheldig, når du er heldig, når du laver det? Jeg kan ikke nå, hvordan.
bare Du har lidt minus, det godt. Også på banen, eller hvad siger du? Jeg er dårligt kørt baglægs. Jeg kan ikke rejse skarpt til den side. Hvor mange omgange er vi oppe på? Hvorfor står det hver gang? Intet ord, mand. Og så bakker vi kraftigt med hele vejen ned, svinger kødet. Nu kommer Fald bare roligt. Ja, det tror jeg på, mand. Fald er på banen. Han er tidligere op. Ah, okay. Jeg vil bare holde det, man. Jeg gider ikke, man. Jeg bliver bare skubbet af den ene gang efter den anden, mand. Selvom jeg kører lige ud, så bliver jeg skubbet af folk, der bare kører i siden, så man bare kører mig. Hvad? En omgang, okay. Hvad? Og jeg var færdig. Er færdig? Jeg tror da fanden, du er færdig. Skal vi kigge over på kameraet, hvorfor du er færdig?